I denne video skal vi se nærmere på den nye Elementis lampe fra Eschenbach. Den har nogle rigtig fine egenskaber. Elforbruget er på beskedne 10 watt, selv når den lyser med alle de 1000 lumens den kan. Det svarer i runde tal til 75 watt i gammeldags LPR mål. Og så kan man vippe, dreje og justere lampen til at sende det gode lys ud i alle retninger. Lyset har det, vi belysningsfolk kalder for en rigtig god farvegengivelse. Alle regnbogens farver har god mulighed for at komme til ord og se ud som de skal i lyset fra Elementis lampen. Man kan vælge mellem tre forskellige farvetoner i lyset. Såkaldte farvetemperaturer på 2700, 4800 og 6400 Kelvin. Det ser vi selvfølgelig nærmere på senere i denne video. Lampen har de moderne såkaldte LED-lyskilder, som holder så længe, at man ganske enkelt har bygget dem fast ind i lampen. De kommer med andre ord aldrig til at skifte pære i deres elementis. Og med sine 53 cm i højden kan den nå godt ud i krogene på et stort skrivebord, uden at optage voldsomt meget plads. Alt i alt et godt bud på en arbejdslampe, også selvom synet ikke er, hvad det burde være. Lampen leveres i sådan en kasse, godt emballeret, så den når frem til dem i helt og ubeskadiget stand. Her i finder vi selvfølgelig selve lampen. Den er foldet sammen, så den fylder så lidt som muligt. Den lægger vi lige her, og så kan vi folde den ud. Læg mærke til, at den både har en opadvendt lyskilde, som kaster et blødt lys ud i omgivelserne omkring deres arbejdsplads, og så er der den primære lyskilde, som sender lys ned over bordet. Rundt omkring sidder der så nogle fingerskruer til at løsne eller stramme lampens led. Her er det lampehovedet, der kan svinges fra side til side og der er en her, som man kan vippe lampehovedet op eller ned. Man skal lige stramme lidt igen, når man har fundet de rigtige vinkler. Og der er naturligvis en til det led, der lader lampen læne sig længere eller kortere frem over skrivebordet. Og så skal vi lige have sat noget strøm til her bag på lampefoden. I kassen ligger der en æske med en lysnetadapter samt stikbensindsatser dertil. De passer til de forskellige stikkontakter, man har rundt om i verden. Denne her er til britiske stikkontakter, det duer ikke her i Danmark. Og denne her er vist nok til amerikanske kontakter. Men her er den, der passer til danske stikkontakter. Og her har vi så selve lysnetadapteren. Indsatsen med de rigtige stikben sættes på her og trykkes på plads, til det giver et hørbart klik. Stikket for enden af adapterens ledning skal sættes i det lille hul her bagst på lampefoden. Og så er der lige bundet en snor rundt om ledningen, den tager vi lige af, så er vi klar. Lysnetadapteren sætter man i en ledig stikkontakt, og husk lige at tænde for strømmen på selve kontakten. Så er den klar til brug. Man tænder og slukker for lyset ved hjælp af den store runde knap her midt for langs fodens forreste kant. De to knapper til højre på foden bruges til at vælge styrken af det lys, som lampen sender ned på bordet. Den øverste knap øger lysstyrken et trin for hver gang man trykker på den, og den nederste mindsker lysstyrken et trin ad gangen. Knappen her forrest til venstre bruges til at ændre farvetonen i det lys, der sendes ned over bordet. Som sagt kan der vælges mellem noget, der ligner dagslys, en lidt mere neutral hvid, og så det let gyldne lys. Den sidste knap her bagest til venstre på foden bruges til at vælge mellem lys på skrivebordet, det bløde ekstra lys til omgivelserne, eller begge dele. Der medfølger naturligvis en vejledning på en række sprog herunder dansk, hvor man kan læse sig til alle detaljerne i ro og mag. Tak fordi de kiggede med.